Hej og velkommen til min YouTube-video på min YouTube-kanal. I dag har jeg en af mine gode venner, Emma, med. Og i dag der skal vi simpelthen smage på nogle forskellige drinks, som vi ikke kender. Ja, og vi vender tilbage lige om lidt og fortæller noget om dem. Ja, og for vi skal først lige åbne dem, og det gider vi ikke at bruge så meget tid på. Så er vi tilbage, og ja, vi skal smage på 4 drinks, som vi har åbnet. Der er sådan en Carters. Ja, jeg ved ikke, hvordan vi udtaler dem, men så har vi sådan en Iron Brew, ja. Og Beacon. Og en Guanana. Ja, det er sjovt. Ja, det er sjove navne. Undskyld, hvis kameraet ryster lidt, men nu vil jeg bare gå tilbage. Så. Ja, og vi starter med sådan en Guanana. Lad mig holde øje, ikke? Og jeg ved i hvert fald, at man drikker sådan en her i Brasilien, så det er meget sjovt. Så skal jeg hælde lidt op? Ja. Ej, den er helt, hvad skal man sige, ølfarvet. Er det fint? Ja, undskyld mig. Sådan, ikke? Og vi prøver at se, om vi kan drikke det hele. Jeg kan lige se, det ligner sådan noget øl. Øl. Skål for ølkrotten. Så skal vi rigtig blive fuld af klar. 3, 2, 1. Nu er ikke alle godt i. Det smager faktisk okay. Ja, den er fin. Jeg drikker lige resten. Den er lidt sød i smagen. Så hvis du egentlig godt kan lide søde ting, så prøv sådan en her. Og jeg vil bare lige sige, at vi har købt alle de her drinks i normal. Så ja. Files. Nå. Ja. Skal vi tage den næste? Ja, det bliver sådan en... Nej, vi tager bare Carters. Og jeg siger den lugter lidt. Nå, så starter vi med at hælde op. Ikke så meget som før. Nej. Det ligner sådan noget cola. Stop. Står ikke, mand. Noget cola der. Sådan der. Jeg tror lige... Du må godt tage det hele. Sådan. Så har vi her. Den dufter lidt af... Sådan noget kanel. Eller hvad? Ja, lidt. Nå. Okay. Vi kan lige se farven her. Det ligner lidt cola. Bon. Nej, er det ikke det, man siger? Nej, lad os prøve det. Det smager som den lugter. Er fint. Nu ved jeg, hvad det er. Det er sådan noget tyggegummi. Mm. Det er sgu da det der tyggegummi. Der er et slags tyggegummi i det her. Hold øje. Den er på en måde lidt sur og lidt sød. Den kan jeg ikke lide. Kunne du godt lide den der? Den er fin. Ja, skal jeg tage den næste? Ja, Den eller den der? vi tager den her. Eller noget. Hold øje. Så. Lige se den her. Den jeg tror, den hedder, hvad skal vi sige, hvad hedder den? Den siger, Ja, lad os bare Indbarbro. Den dufter lidt af appelsin. Eller sådan noget Fanta Exotic. Det er fint nok det der, ellers så kommer jeg til at... Okay, jeg er klar. Vi kan lige se farven her. Det ligner sådan lidt Fanta. Ja. Okay. Det smager faktisk lidt som Fanta. Ja. Jeg håber altså ikke, der er alkohol i det her. Nej, jeg tror ikke, der er. Ej, det er der ikke. Ja. Altså, Den er sur, men den smager sådan lidt af Fanta. den er så sur. Sur sød sovs, ikke? Den er så sodavand. Ej, okay, det er sodavand. Drinks. Det er nummer 3. Man har en til. Ja, den sidste, den hedder Rubicon.
Ja. Med sådan noget wifi. Ja. Den fik duft til den. Den dufter lidt af en slags plante eller et eller andet. Nå, lad os prøve det. Nej. I kan lige se farven. Fik den sådan noget plantesaft. Undskyld mig. Nå. Er du klar? 3, 2, 1. Nu. Au! Det smager godt. Au! Det smager da bedre end den der... Nej, det gør den godt nok ikke. Fuha. Han er sur. Så det er sådan en sur, og hvis du godt kan lide planter. Den her, kan den er jeg lidt orange, Fanta-agtig, men den er meget sur. Den her, der er noget tyggegummi. Den smager af det tyggegummi, ja. Og så er det den her. Det var faktisk, Det var, synes jeg, er den bedste. ja, det er den bedste. Så hvis jeg skulle give en stjerne fra 1 til 5, ikke? Ja. Jeg kan lige stille den her, så I kan se. Og den kostede cirka 8 kroner, så Ej, okay, jeg skal nu ikke se mig. Sådan. lært. Okay, jeg vil nok give den fra 1 til 5 af alle dem der. Så vil jeg give den 5. Hvad med dig? Ja, det er det. Og så synes jeg, at den her kommer. Den her, synes du den? Ja, 3 stjerner. 3. Jeg giver den 4. Så Den der giver jeg 0. Okay. den her, Nej, den giver jeg 1. Jeg kan se den. jeg synes, den her den er bedre end den der. Nå. Men det var alt for denne video på min YouTube-kanal. Så med næste gang, vi laver noget sjovt. Ja. Så Men husk, at hvis I vil abonnere på mig, jeg hedder som en, der hedder Marie. Jeg hedder MsIdi11. Så hvis I vil, så må I meget gerne abonnere. Så ja. og på Instagram hedder jeg Chris Hot. Så det skal I bare lige vide. Underscore. Ja, I er ligeglade. Jeg hedder Emse_hard. Det var alt for denne gang. Ja, så hej. Vi ses.